Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man hacker CoinOffice. Det første du skal gøre, det er at gå ind i Play Store. Så skal du finde den, der hedder Fake GPS Location. Så søger du efter heroppe. Fake GPS. Og så bare tage den, der hedder Fake GPS Location, som så er den øverste. Den skal du så åbne, så snart du installerer den. Altså, det her det gør, det er, at CoinOffice appen tror, at du er lokeret på en McDonald's restaurant, som så gør, at du kan bruge jackpot, altså fordi den tror, at du er en jackpot zone. Nå. Det du så skal gøre, det er at søge hernede, den lille knap jeg klikker på, og så skal du så skrive det her ind, som jeg skriver. Det her det er Stortorv 11. Jeg har vist skrevet det her for mange gange nu. Stortorv 11 8000 Aarhus C. Det her det er adressen på en McDonald's i Aarhus. Klikker bare OK. Og så lader du med at flytte rundt på skærmen. Så klikker du på den, der hedder Set Location, som jeg lige klikker på der. Og så skulle den gerne automatisk ud af appen. Så finder du bare din CoinOffice app. Den er lige her for mig. Så går du ind på jackpot, og så prøv at se, siger den øve, du har ikke flere forsøg, prøv igen i morgen. Ja, jeg har nemlig allerede prøvet i dag, så, men det var sådan, det går. Håber du kunne lide videoen.